another day. Og jeg er den eneste, der nogle gange seriøst er lort til at finde mine ting. Jeg lige efter min hårbørste, sådan 10 minutter efter jeg indså, at den lå det første sted, jeg havde let. Og velkommen til den her vlog. Jeg tænker, at jeg vil tage jer med den her uge rundt og se, hvad der skal ske. Jeg skal både arbejde, jeg tænker, at jeg skal sammen med Clara, og jeg skal måske... Ja, det ved jeg ikke. Alt muligt. Jeg havde egentlig plan om at gå en tur, men... Jeg føler ikke rigtig vejret, siger jeg skal. Jeg er lidt bange for, hvis jeg bevæger mig udenfor, så altså ender det en lille smule galt. Det skulle i hvert fald torden og lyne, så jeg er en lille smule bange for, hvis jeg går udenfor, så er det vi er ude i. Jeg er også lige gang med at bare lige se en YouTube-video. Jeg har bare lige chillet, hygget, vibet. Men jeg tænker, at jeg skal have lavet noget mad. Jeg har nogle nakkekoteletter og noget kartoffelsalat, så jeg tænker, at det bliver lidt det, vi skal have gang i. I'm so frustrated, but I won't cry, nah. You are so stuck in your ways, don't know how much I can take. Oh, yeah. Some say I gotta be patient, cause Rome wasn't built in a day. Klokken er 5:10. Jeg skulle bare spille lidt Sea of Thieves, bare en lille smule for at lave noget selv. Så mødte jeg nogle nordmænd, så spillede jeg med dem i 4 timer. Så mødte jeg nogle andre fra Sverige, og en anden en fra Norge, og nogle andre, nogen fra, den fra Texas, og en fra Storbritannien. Og så spillede jeg alle sammen med dem. Det er godt. Jeg har pillet i, men jeg har sådan en bums. Jeg har pillet i. Og det er ikke godt. Men jeg går og kan not lade være. Og jeg overvejer lidt, om jeg bare skal arbejde hjemme i dag, som jeg så er i morgen, som jeg er i dag. Men jeg har ikke sovet endnu, så det er ikke i morgen. Jeg tænker i hvert fald, at jeg tager ud på mit arbejde i morgen, som så er i morgen i morgen. Fordi jeg vil gerne træne. Let's see about that. Nu skal jeg sove. Godnat for i dag. Bye. Og jeg skal work. Jeg er besluttet mig for at bare arbejde hjemme fra, jeg kan simpelthen ikke magte at tage afsted, jeg er for træt. Så lige nu skal jeg bare lige chill, og så kan jeg gøre mig klar til at sætte mig til at arbejde med. Jeg tænker, jeg vil tage ud og gå en tur i en af mine pauser, og så kan det være, at jeg bestiller noget pizza måske. Det kunne jeg godt lidt overskue. Der er nemlig et Stenons, er det Stenons pizzeria, der ligger i nærheden? Og jeg har bare gerne måttet prøve det så længe, men hver gang jeg er sådan, okay, nu prøver jeg det, så har jeg sådan, jeg har ikke rigtig vidst, hvad jeg skulle have, og kunne aldrig rigtig beslutte mig, så tænker jeg, okay, det kan være, at jeg kan beslutte mig i dag, eller så må jeg finde noget andet herhjemme. Altså, jeg har nok på måde, jeg har bare lyst til at prøve det. Lad os håbe, at it's gonna be good, it's gonna work. Men jeg tænker bare, at jeg vil se noget tv, og kommer klar til en arbejdsdag. Jeg er stadig working bitch, men jeg har lige bestilt noget mad, som jeg tænker, jeg vil gå ned og hente. Jeg tænker også lige at hurtigt gå i Rema og se om jeg kan få nogle snacks, fordi jeg har ikke så mange snacks lige nu. Jeg tror, det passer med en halv times pause eller sådan noget. Men ja, jeg er ready to go, så jeg tænker bare lige, at jeg lukker alt det her ned. Jeg tjekker lige en sidste gang, om der er noget på the socials, som jeg skal reagere på nu. Der er lige en kommentar, som jeg gerne vil svare på, men jeg tænker, at den kan jeg svare på, når jeg She be looking good. Se her. Det var tomat, ost, ricotta, braseret oksekød med chili, hvidløg, persille og toppes med spicy agurkeradish og frisk basilikum.
smager fucking godt. Jeg har også lige taget noget iced tea til, til at lige YouTube. Og så tænker jeg, at vi skal putte tingene på Rema i køleskabet. Og så skal vi arbejde. Jeg ser lidt YouTube, jeg hygger mig bare, jeg chiller bare, we just hanging out. Men jeg tænker snart, jeg skal i seng, jeg skal jo på arbejde i morgen, så jeg skal også være frisk, og især hvis jeg skal ud og træne. Så jeg ved ikke, om der kommer til at være mere for mig i aften, for jeg skal bare slappe af. Jeg har sovet som absolut shit. Og endte med at stå op omkring klokken 8, fordi jeg har sygt under min kæbe sådan her. Jeg ved ikke hvorfor, jeg er lidt bange for den, for min visdomstand, fordi jeg har en visdomstand, der nok skal fjernes. Jeg gider ikke at fjerne den, inden jeg skal til kredse. Det vil være virkelig irriterende. Så jeg håber bare, at tingene er okay. I dag, der skal vi arbejde. Jeg tænker at tage dig ud i dag og arbejde. Og inden det, så skal jeg lige fields sammen med Clara. På grund af det der skete back, you know, har jeg selvfølgelig en lille smule nøj. Jeg ved godt, det kommer til at ske igen, men still kind of traumatizing. Alle sammen. Det er torsdag. Det er torsdag. Jeg fik ikke filmet særlig meget i går, fordi jeg kom og sad med mit kamera, hvor at batteriet var lige ved at dø. Men jeg fik vildt ondt i min kæbe, og jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg endte med at ringe til 1813. Jeg tog noget smertestillende. Jeg er ikke sikker på, hvad det er. Jeg tænker, jeg tager noget smertestillende igen, hvis det er. Og på mandag, der ringer jeg til min tandlæge, fordi det er først der, de har åben igen, fordi de har ferie lige nu. Jeg har ikke de vilde planer i dag. Jeg ligger med at stege nogle frikadeller. Jeg tænker, jeg skal spise det med noget kartoffelsalat. Jeg tænker lige, jeg vil åbne mit vindue. Dejligt udenfor. Tænker, at vi skulle ud og gå en tur i dag. Nu tænker jeg bare, at jeg skal spise noget. Jeg har allerede taget min medicin. Jeg har sovet godt dejligt og længe. Så jeg tog noget melatonin i går. Jeg tog 2 Panodil, 2 Ipren, som jeg fik anbefalet af lægen. Og så håber vi, at det går bedre. Jeg fik også trænet i går. Men det var lækkert nok. Det her fitness er beautiful. Jeg er under little walk right now. Sådan rigtig mom style med det her. Bare lige mit eget lille hyggelige vibe. Klokken efterhånden 10 minutter i 8. Og jeg lytter bare lige til Pretty Basic Podcast. Ned ad vejret, det er sådan dejligt køligt, når man går imellem træerne. Men ellers er det faktisk dejligt nok i solen. Det er så pænt herude. Love that, support that. Jeg har reserveret en vasketid til at kunne vaske en t-shirt, jeg købte i går. Så den skulle vi smidt ret meget af med farver, og det er bare sådan en, jeg vil sove i. Så den skal jeg lige have vasket. Min cape har det bedre, selvom jeg har taget noget smertestillende. Jeg håber, det er noget, der bare går over sig selv. Så vi håber, at det er okay. Klokken vil være 9, jeg skal lige have vasket noget tøj, men jeg tænker, at jeg skal lave noget put pork, så det har jeg egentlig bare stillet lidt i ovnen, så jeg skal lige se, hvor meget det skal have. Jeg har jo bare sådan en lille babyovn her. Se, så kan den lige stå der. Da vi er ude i noget med 200 grader,
Og så er det 30 minutter. Jeg skal have klippet mærkerne af den her trøje, og så skal vi ned og vaske den. Jeg tænkte, at her i mellemtiden, så kunne jeg da lige sidde og spille en lille smule for guys. En lille pulled pork burger der, så er vi klar til at se noget tv. Oh my god, klokken er 3:30. Åh, det er ikke, men det skulle lige så sent. Jeg skal lige huske at tage noget smertestillende, inden jeg går i seng, fordi det begynder at gøre en lille smule ondt igen. Mest af alt, fordi jeg har pillet mig selv rigtig meget i munden. For jeg er typen, hvis der er noget, bliver jeg nødt til at tjekke det 100 gange, jeg kan ikke lade det ligge, gør alt muligt og tjekke det og søge på det. Og hvis der med alle mine tænder falder ud, og jeg er syg, og jeg dør i morgen og sådan. Altså, det er svært, fordi at man kan nå at have så mange bekymringer om en lille ting. Jeg kan blive sådan helt skør i hovedet over det. Jeg tænker bare, at jeg skal i seng. Hallo alle sammen. Klokken er i hvert fald omkring 4. Jeg er ikke rigtig rykket mig så meget ud af flækken i dag. Jeg har lige sovet med smertestillende, fordi jeg begyndte at få lidt ondt i min kæbe igen. Så skal jeg have en pakke, fordi jeg har bestilt noget undertøj. Jeg er bare sådan lidt done i dag. Jeg er bare så træt af, min kæbe går ondt. Og jeg er bare lidt træt af alle ting, og jeg er sådan lidt, jeg er lidt down på den i dag. Må se, hvor produktivt det kommer til at være. Nå, jeg tænker, at jeg hopper ned efter min pakke nu. Jeg gider ikke lige at filme en hel masse. Generelt er sådan lidt træt. Jeg burde altså spise noget, men det har jeg heller ikke fået gjort, fordi jeg lige nu har bare ondt, men jeg har taget nogle smertestillende. Så håber vi, at det bliver bedre. Sorry, at jeg er sådan lidt down on. Status er, at det er blevet værre i min kæbe, så jeg regner med at ringe til en tandlæge i morgen og håber på, at de kan se mig, få en konsultation, og hvis det bliver nødvendigt, så forhøjer min visdomstand ud, fordi der er jo 2,5 uger til, at jeg skal til Kreta. Så jeg håber, at det kan nå at hele inden, hvis det er sådan. Altså sådan, jeg har købt nogle behøver. Jeg var i gang med at prøve dem på, og så lige pludselig kan det bare fucking ondt. Jeg havde lige skyllet med brændt og ilte. Det stod på brændt og ilte, man godt kunne bruge det til at skylle sin mund, hvis man blandede det op. Og så begyndte det bare at gøre fucking ondt, så jeg havde bare drukket en masse vand, og sådan 2 mundfulde skyllede det. 2 minutter efter 2 mundfulde skyllede det. Jeg blev bare ved sådan, og så da klokken blev 8, tog jeg nogle flere smertestillende, fordi der så går okay tid imellem. Og så tog jeg bare is på. Den her side er sådan meget varm i forhold til den anden. Så er jeg hævet. Måske en lille smule. Jeg håber i hvert fald bare, at jeg kan sove. Fordi jeg har fået det sådan lidt. Jeg har det sådan lidt op på bakke. Jeg har ikke fået spist så meget, fordi det bare har gjort ondt. Så det er sådan lidt. Alle togforhold satser jo til Aarhus i Fredericia. Det er nu længere end Fredericia. Welcome to another day in the life. Halløj til alle sammen. Officielt fucking fuck mit liv. Jeg skal have lavet en rodbehandling. Jeg har lyst til at tude. Skulle jeg til at sige, men jeg har tudet flere gange. Rigtig meget. Men det kommer til at blive rigtig dyrt. Jeg er bare træt af det. Altså, det skal nok gå. Jeg har et arbejde nu. Jeg skal nok blive okay. Jeg hedder bare, at jeg skulle have boet i mine tænder, fordi jeg er så bange. Jeg er virkelig dårlig til at sådan håndtere sådan noget, fordi så bedøver de mig. Og så er det ikke nok, og så gør det rigtig ondt. Det skal nok gå. Jeg skal nok have råd til det. Det er en investering i mine tænder. Det er okay. Mine tænder falder ikke ud. Men fuck, mand. Jeg har ikke lyst til det. Jeg skal have lavet det i morgen. Jesus. Men jeg vil heller ikke have det ondt. Mine tænder jo. Eller mine tænder skal falde ud. I remember when my mother would kiss me goodnight and tuck me in.
We would pray together. I recall a day the stranger had told me to not let my smile fade, when the world was prettier. Oh, my innocence is gone, and I feel a cold front on its way. Now I remember when the devil on my shoulder told me there'd be a day. Hvad så? Velkommen til i dag. Jeg er på vej ud for at forlade min rodbehandling. We're thriving, we're living. Håber at det går super ondt. Åh oh, nej, jeg kommer til at køre bag ved nogen, der bare kører som lort. Jeg er som altid sådan lidt presset på tiden. Jeg tænker næste gang jeg opdaterer, det er når jeg har været inde hos tandlægen. Så må vi se hvordan det går. Jeg håber at de bedøver mig nok, og at jeg ikke er ved at dø af panikangst. Det skal nok gå. De skal nok overleve. Min tand skal have det bedre. Jeg kan ikke mærke den her del, vil jeg se. Min mund føles som svømmehal lige nu. De lavede et eller andet, der føles som om, at det var med klor. Så jeg ved ikke lige, hvad de har haft gang i, men altså good for dem. Jeg tænker lige, jeg vil tage Netto, se om der er noget spændende, og købe et eller andet ind, så jeg kan få noget at spise senere. Fordi jeg har ikke spist endnu. Jeg må selvfølgelig ikke spise i en halv time, men udover det, jeg tror jeg heller ikke om en halv time, at jeg kan mærke min mund. Så jeg var bare sådan, jeg sagde, du må ikke spise og drikke på næste halv time, fordi at, ja, det er det, jeg har fået på lige nu, som sådan en mellemtidsfyldning. Den skal lige formes. Men jeg er bare sådan, hvis jeg spiser eller drikker inden for den næste halve time, så drukner jeg da. Altså, hvad mener du? Nej, så alles gut. Det skal nok gå. Sometimes I want to pack up all my things and move away. Paris, London, maybe even. Halløjsa alle sammen. Det er efterhånden blevet torsdag. Jeg er stadig lidt under min tand efter at have fået lavet min rodbehandling. Den er mest bare sådan lidt øm, men jeg er så smertestillende, og det hjælper. Everything's good. Jeg vil slutte vloggen her. Jeg føler ikke, der er så meget mere lige at opdatere jer på. Jeg skal arbejde i dag her om 25 minutter. Det er rigtig godt vejr, så jeg lige mit summer outfit. Violetta viber også bare totalt. Violetta ligger lige derovre på den anden side af hækken. Lige der. Jeg tænker i hvert fald, at det her det kommer til at være det for den her sommervlog, så jeg håber, I har nydt den. Jeg håber, I vil se meget i fremtiden. Og så må jeg ellers bare have det super lækkert, super smukt. 10 ud af 10. Jeg håber, vi ses igen. Så, bye!